I dag, der skal vi lave Søren. Han var så sød at lave mig. Så nu synes jeg, at det må være på tide at lave ham her i Saints Row 4's Inauguration Station. Ja, Søren, jeg turde godt prøve at udtale det. Men i stedet for bare at prøve at kopiere Søren, så tror jeg, jeg vil prøve at lave en forudsigelse af, hvordan han kommer til at se ud, når han er senere. Og første valg er jo selvfølgelig, at han så skal være en dame. Han får jo en kønsskifteoperation. Nej, Søren. Det er jo bare for sjov. Han er stadigvæk en mand. Men årene, de kommer ikke til at være gode ved ham. Nej. Han får lidt problemer. Han kommer til at spise lidt for mange pandekager for lidt. Så han bliver lidt fedt, men i forhold til at han bliver 65, så synes jeg egentlig, det er helt i orden. Og så er han selvfølgelig en farmersand. Altså, han er jo fra Lolland. Sådan er det jo bare. Og man ved godt, med alderen, så vokser prostataen. Så det handler ikke om... det handler ikke nødvendigvis om længden. Det her, det handler bare om, at det hele kommer til at fylde mere. Ja. Der er noget, der skubber ud. Så har vi sådan nogenlunde... det her på plads. Jeg prøver bare lige at randomize... indtil jeg finder noget, der måske lidt ligner en gammel Søren. Den her, den er god. Så skal vi have lavet noget hår på ham. Og jeg er ked af det, Søren. Men jeg er nødt til at spå fremtiden. Og det er sådan der. Og jeg ved godt, lige nu, der kan du ikke gro særlig meget skæg. Men det kan du alligevel, når du er 65. Og så får du sådan den her. Ja. Det er bare fint. Og så øjenbrynene. De får også bare lige lov til at gro lidt. Og det her, det er bare lige Sørens stemme. Ja, nogen om de der 40 år. Og så skal vi finde ud af, hvordan han vil give komplimenter. Og der synes jeg, der er en god en her. Apache man. Nej. Det her, det er selvfølgelig Søren. Altså, det er der ikke nogen, der kan være i tvivl om, vel? Og hans taunt. Her vil jeg altså lade jer vurdere om, hvad det er fra. Er det der fra Dragon Ball, eller... Hvad hedder det sådan? Kamehameha, eller en Kamehameha, eller hvad hedder det? Eller er det en Hadouken? Men det er i hvert fald det, Søren han laver. Det kan han. Jeg glemte lige en ting ved... med Søren. Det er da, at... han jo selv synes, at han er voldsomt sej. Så han skal jo have sådan et... et Nelly Furtado... Nej, ikke Nelly Furtado. Det var da helt forkert sagt. Det er jo hende dame. Så den Nelly Bandage. Så er han bare yber cool, ja. Så tror jeg, at vi er færdige sådan med Søren og hans krop og væremåde. Så skal vi bare have givet ham noget tøj på. Og allerførst, den der skallepanden, der skal man passe lidt på. Ellers så får man jo brændt huden af. Det kan vi ikke have. Så han skal have sådan en golf cap. Ja. Og Søren, han er sådan lidt old school, så han får sådan nogle steampunk goggles. Og så skal vi have fundet noget til hans til at dække hans små skuldre med. Og der synes jeg, at den her, den er helt optimal. Det er lige det, jeg kan se Søren gå i, når han er 65.
gamle dreng. Gamle dreng. Og ikke noget af det der pjat. Og her der skal vi finde nogle snazzy pants. Og farven er også bare helt fin. Og skoene der... Søren, du er en gentleman. Så derfor så skal det selvfølgelig også være gentleman loafers. Det begynder at blive til noget det her. Jeg ved jo godt, gamle mænd, de bestemmer fuldstændig selv. Og er pisse ligeglade med resten af verden. Så derfor så, når du er 65, så har du ikke undertøj på. Al respekt for det. Jeg er bare rigtig glad for, at der var noget censurering der. Det har jeg nemlig ikke brug for at se. Og du er lidt en badass, så derfor så skal du have sådan en tyrering. Så tror jeg egentlig, så er du egentlig også done. Så er du påklædt. Tatoveringer, ved du hvad sådan. Der kan vi lige så godt være ærlige over for hele omverdenen. Og så må du bare indrømme, det kommer aldrig nogensinde til at ske. Altså lige så snart han tænder for nålen, så skriger du og løber ud af lokalet. Så derfor så får du ikke nogen tatoveringer. Det her, det er min version af Søren. Om 45 år, sådan cirka. Og nu må vi bare vente og se, om det virkelig er sådan det bliver om 45 år. Det håber jeg, at du sagtens skal vente på, kan jeg se her.